Nissenyt. Det er i dag den 4. december. Der er her til morgen opstået en farlig situation på et loft i Nørre Nissum. Vi stiller om. Ja, herfra hvor jeg står, kan jeg se, at på loftet sidder nissen med sin julegrød. Men rundt omkring står alle de små rotter, og de skotter, og de skotter. Også udlændinge med. Men nissefar, han truer med sin store ske, og 1, 2, 3, så er de væk. Tilbage til slut. Og vejret, der er udsigt til sne, mest i form af nedbør. Nissenyt. Det er i dag den 6. december. Der har her til morgen været indbrud i det centrale kaneldepot. Nissernes vagtdrejet står uden spor af gerningsmændene, men vil dog gerne i kontakt med førerne af en grøn kane af mærket Nissan, årgang 76. Og vejret er udsigt til jul over det meste af landet. Nogen hygge, især på udsatte steder. Lunde, jeg tror skipper er syg. Se, han er helt røgspættet. Lunde, Lunde! Nissenyt. Det er i dag den 8. december. Årets store moderopvisning bliver i disse dage afholdt i julehuset Le Maison de Jules i Paris. En rapport fra var udsendte medarbejdere. Der er ikke tvivl om, at blandt andet træskole er en rimelig udvikling. De har fået større bredde og mere sving. Nissekvasterne bliver længere, og bukserne mere posede. I øjeblikket svanser 6 små nissemodeller over gulvet, og vi vender tilbage senere på dagen med en rapport. Nissenyt. Det er i dag den 9. december. Der er i dag rejst en rystende anklage mod en særdeles fremtrædende nisse på en udsat post. Vi har talt med et øjenvidne. Lille Peter, hvad kan du så berette? Jeg så julemanden kysse mor i går aftes i den mørke gang. Satte kvinden sig til modværge? Hun begge vandrer ikke spor. Hvad siger så offerets ægtefælle? Jeg tror, far havde led, hvis han havde stået og set julemanden som kødsemor. Vi siger tak til Peter og glæder os over, at sagen har kunnet ordnes i mindelighed. Og vejret, dejlig er den himmelblå lyst, det er. Ingen har så noget kriseri. Jamen, hvad er hvad var det? Hvad ramte det? Radioen, tror jeg. Nissenyt. Det er i dag den 11. december. Fra kunstfonden forlyder det, at en af vores kendteste nisser er blevet tildelt et legat, og vi spørger formanden for kunstfonden, hvorfor. Nissen er en kunstig mand. Er der mange kunster, nissen kan? Tja, han kan neje, bukke, han kan æbler plukke, han kan veje varer. Undskyld, siger jeg også. Han kan skyde, jeg tror det er harer. Han kan vrælte, vrikke. Ja, det kan jeg jo ikke. Tak til formanden for kunstfonden. Og det var slut på Nissenyt. Nissenyt. Det er i dag den 15. december. Herhjemme, sporten. Vi bringer en direkte reportage fra julemesterskaberne i kanevæddeløb på travbanen. Velkommen til årets store begivenhed. Nisserne er hoppet i kanen, og rensdyrene står klar i seletøjet. Stamper lidt nervøst i det. Og på bane 1 har vi så sidste års vinder, rensdyret kandedam og Sandtøndovs. På bane 2 ligger man rygsmagikane. På bane 3 har vi Jingle Bell Citizen Kane. Og på bane 4 har vi den danske ejede stor favorit, Rudolf. Må det ikke, det bliver andre vinder. I næseradion. Nej, nej, ud! Så skal vi have noget morgen. Ja, nu skal vi. Det er i dag den 17. december. Og vejret, inden vi går over til pausegymnastik, der er udsat til en del sne på udsatte steder. Gymnastik? Juliane Hoop, det er lige det, vi har brug for. Minus 27. Kom op, altså. Nu er jeg klar. Stop. Nej, gå ind op og gør jeg klar. Det er ikke, fordi man ikke kan. Nå, det er selvfølgelig kan man klar. Det er der ikke. Ja, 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 ja. Sahara. Skal vi ikke have fælles indmer? Vi kan være med at stoppe. Alle klar. Plus 20. Sydney plus 8.
og sydpolen. Og forløbig er det ikke slemt. 56. Og nu over til pausegymnastik. Ja, ja. Nå, jamen, så holder vi pause. Det sagde han jo selv. Nej. Skipper altså. Til træskoene og være med til pausegymnastik. Først så bøjer vi kroppen forover. Helt ned til gulvet. Vi skal så langt ned, så kvasterne rører ved gulvet. Kom så. Helt ned. Ja, sådan. Og kom så op igen. Helt op og stå igen. Ja, så bøjer vi fremover igen. Og helt ned, så kvasterne rører ved gulvet. Kom så helt ned. Og kom op og stå igen. Stræk så armen op over hovedet, og så skal vi hoppe. Vi skal have små hop. Hop. Armen op over hovedet. Hop. Ja, og tag så armene ned, og nu skal vi svinge rundt med hovedet. Det skal være store sving, så kvasterne svinger rundt. Sving, så tænker. Rundt, og prøv den anden vej også, kom. Så bliver man ikke svivlet rundt den anden vej. Sving. Det var godt, og så Morten, så er der nisseradio. Nå, også det. Velkommen til ønskekoncerten. Giv os 400 nissen. Gæsterne ved Julias konfirmation har ladet hugen gå rundt og siger værtsparet tak for en dejlig aften. Og så er der en fødselsdagshilsen til en nisse. Han fylder 840 år. Det er overnisse ved Rigsarkivet, herr Mortensen. Hilsenen er fra hans mor og lyder sådan. Kære Mule, min lille mule, hvor du bliver stor, i hvert fald større end i fjor. Nu sender jeg dig disse ord til lykke fra din egen mor. Underskrevet mor. Ønskepladen er ved landsbyens juletræ. Landsbyens juletræ er nissetræ så stor. Og nisser i ny og næ, syger det hos mor. Nissene siger i kor, de er tilfredse med. Se deres gamle mor ved landsbyens juletræ. Se deres gamle mor ved landsbyens juletræ. Nej, det er sødt. Og er der forskellige pølser? Lise Nyt. Jamen, til forskellige måder. Det er den 22. december. Vi bringer en direkte reportage fra mesterskaberne i snitykning. Og der er stemning og fest. Snitmændene står op og kommer op, og der gik startskud. Det bliver spændende, det her. Sniflokke kommer vandlende hen over de lige og trindlende. Det knyder ud af himlene. Åh nej, det sluger regn og går. Nej, det er rigtig sigt. Og kampen er nu i gang igen. Det kniber med konditionen. Nu er kålen liggende, og nu står tjørnen stikkende. Så den spider sne på flikkene. Og nu kom kjørnens knud. Nå,